Vi har faktisk 25 års jubilæum i år, så man kan sige, at udviklingen har især inden på de sidste 3-5 år har det virkelig gået stærkt. Hele ideen med, at alt hvad man får her på Hallegård, det har vi simpelthen lavet helt forbundet af. Det er vi ligesom enige om, at det er det, vi skal. Vi købte Hallegård i 89, og det der så skete, det var, at vi oprettede det Bornholms Friland sammen med et lille slagteri, det hed Mosekær. Så fandt vi ret hurtigt ud af, at de kunder, vi havde, de ville helst ikke have alt det med farver og tilsættelsesstoffer og nitritsalg. Og så lavede vi et lille pølsemageri, som vi startede op med en tysk pølsemager. Og så, så har tingene, det passer godt ind i vores kram. Ikke? Vi var meget økologisk orienteret også på det tidspunkt, og syntes, at det var sådan den vej, det skulle gå. Nu har vi så lavet et samarbejde med Dyrenes Beskyttelse, og nu er det så kommet efter, vi har haft en pause her på Hallegård, hvor vi ikke har haft dyr, fordi vi simpelthen har haft så travlt med at få bygget hele pølsemageriet og den nye butik op og ligesom få gang i pølsemageriet. Men nu synes vi, nu skal vi have dyr igen, og det har vi så lavet sammen med Dyrenes Beskyttelse. Vi her på lørdag 8 dage, eller under folkemødet her, der sparker vi et projekt i gang, som hedder et åbent landbrug i samarbejde med Dyrenes Beskyttelse. Jeg kan jo mærke, at vi har fat i den rigtige ende. Vores forretning har udviklet sig helt kolossalt inden for de sidste 3-5 år. Hallegård er et fantastisk dejligt sted. Det ligger ude midt i naturen. Vi har 60 hektar jord, man kan boltre sig på og kan gå rundt. Vi laver nogle stier her rundt i skoven, også her i løbet af i år. Børnefamilier fra København eller andre steder elsker at komme ud. Far og mor kan sætte sig ned, de kan se børnene, de kan løbe rundt og kigge på nogle dyr, og de kan lege lidt hen i sandkassen og gå rundt. Og når børnene de har det godt, så slapper far og mor også af, og så sidder man her og hygger sig. Vi siger ikke til folk, at de skal se at komme ud af klappen. Altså, kommer man herud, så har vi da mange, der går rundt her i flere timer og går op i skoven og kigger og slapper af og nyder omgivelserne. Og det er rigtig dejligt. Så er det jo sådan set kun, hvad skal man sige, at videreudvikle. Så har vi jo det hele. Så har vi brød, øl, kød, slagteri, grøntsager og café og restaurationsafdelingen. Så må det være nok.